gymnaster ind. Unge såvel som gamle, så lad os lige alle sammen rejse os op og give dem en kæmpe applaus med på vejen. Det var så det, vi havde vist jer i år. Super fantastisk flot opvisning fra jer alle sammen. Vi fra bestyrelsen vil rigtig gerne sige tusind tak til alle instruktører og hjælpere og frivillige. Vi har også en særlig tak til enkelte personer, så vi vil gerne se Krølle heroppe. Frivillige, som springer til, hver gang vi spørger pænt. Tusind tak. Så vil vi også rigtig gerne sige tak til Ria. Og jeg ved, du står dernede et sted, så er du sød at komme herop. Og jeg ved, at hans søn Jesper står deroppe og filmer det hele, så det kommer ud på vores hjemmeside og Facebook-side, lige så snart det er klar. Vi vil også rigtig gerne sige tusind tak til Sten, som render rundt og tager billeder et eller andet sted. Sten? Tusind tak for hjælpen. Så hvis I har lagt mærke til det, så har vi faktisk 3 søde drenge, der sidder dernede med musik. Der sidder i hvert fald en dernede. Vi vil rigtig gerne sige tusind tak til Party in the Sky for at have hjulpet os med musikken og spike. Er I der alle sammen dernede?
Så vil vi gerne sige en kæmpe stor tak til vores sponsorer, især vores t-shirt-sponsorer, som er Dagligbrusen, Drudal, Party in the Sky, MC Byg, Dag Auto og vognmand Torben Andersen. Tusind tak. Så har vi faktisk også formanden for DGI Gymnastik og Fitness, Merete. Godt lige sige et par ord. Jamen, vi siger tak for invitationen til at få lov til at komme med til jeres 115-års jubilæum. Et stort tillykke skal lyde til jer fra DGI Midt- og Vestjylland Gymnastik og Fitness. Det er sejt at køre i 15 år og stadig være aktiv og attraktiv forening. Det kræver selvfølgelig, at der er en masse, der vil gå til både gymnastik og fitness. Det kræver en masse dygtige instruktører. Det kræver også en indsats fra en masse frivillige. Sejt gået, stort tillykke for os, og vi har en lille ting. Vi kan desværre ikke give alle de der steplinge, som I godt kan tænke jer. Men stort tillykke og god velkommen. Mange tak. Så vil vi gerne starte med at sige tusind tak til en masse af vores hjælpere. Så vi vil gerne sige og se heroppe fra Multispring, Robert, Martin, Karoline A, Simone og Karoline T. Tusind tak for hjælpen, piger. Fra minikrummerne vil vi rigtig gerne se Nicoline, Helena og Maria. Og så skal vi rent faktisk se to fra Multispring. Vi har været så heldige, at vi har to rigtig søde gymnaster, Robert og Jens, som har været så søde og flinke at hjælpe på minikrummerne. Så vi vil gerne se jer heroppe og sige tusind tak for jeres hjælp. Så har vi også nogle super krummehjælpere, og vi vil gerne se Mille, Emil, Christine og Jamaivi. Også en voksenhjælper, så Dorte, er du sød at komme herfra? Tak for hjælpen.
så Christine. Fantastisk godt stykke arbejde i år. Så heroppe ved fanerne vil vi gerne se Gurli, Allan og Helle A. Kirsten og Lene. Heidi og Peter. Instruktør tilbage, og det er Inge, Anders og undertegnet. Så undskyld, Daniela, men vi mangler dig. Ej, altså, jeg skal virkelig have min skolepenge tilbage. Undskyld, Andrea, vi mangler også dig.
Lene, hvor sød, kom herop igen. Fantastisk at se sådan en opvisning her, som vi har set i dag. Det er en stor del af, og det har du været i mange år. Det er en fantastisk ildsjæl for at gjort et stort stykke arbejde for gymnastikafdelingen. Dit far, mor og barnhold, det er jo en institution. Du har en måde at være på. Du favner bare hele verden. Og jeg er sikker på, at mange børn på den måde, som du har været, og du har introduceret til gymnastikken, så har de fået lyst til at dyrke gymnastik fremover. Og når far og mor så har været med, har de selvfølgelig også fået lyst til at dyrke denne her dejlige sportsgren, der hedder gymnastikken. Men ikke nok med det, Lene, så har du jo igennem årene også fundet plads til bestyrelsesarbejde. Du er formand for gymnastikafdelingen. Du er et forbillede for andre. Så derfor er det en meget stor fornøjelse at få lov at udnævne dig til æresmedlem af gymnastikafdelingen og af Skensved Idrætsforening. Rigtig hjertelig tillykke. Nu er det jo sådan, så når man siger Lene, så kan man ikke sige Lene uden Peter. Peter, er du sød at komme herop også? Kære Peter, ja, jeg kan jo genbruge noget af det, jeg sagde før, men alligevel, du skal have mange tak for det fantastisk store arbejde, du har gjort igennem årene for Skensved Idrætsforenings gymnastikafdeling. Dit herrehold, det er jo en institution. Det, at mange møder op, år efter år, det vidner om, at den måde, du kører på, det gør, at det er meget populært. Og er det så kun gymnastikken, der trækker? Jeg ved jo, at der er en årlig tur til Skibberud. På cykel. Jeg har hørt, at den er ret så besværlig vej hjem i hvert fald. Og I hygger jeg også med lidt kød, lidt god rødvin, en gang om året. Og der må ikke mangle sovs. Du må heller ikke glemme dit bootcamp for Peter. Og udover at du har været instruktør, har du jo også, i lighed med Lene, fundet plads og tid til bestyrelsesarbejde og igennem flere år været formand på gymnastikafdelingen. Det er helt fantastisk, og nu jeg skal nok slutte af, hvor du også kommer med igen, Lene. Men det er helt fantastisk, hvad du har gjort. Du har været vores repræsentant i Rigsforhallens loppemarked. Der har man et udvalg, som styrer det. Der har du været med. I din skyld, at vi faktisk stadigvæk har et loppemarked. Det snakker vi ikke om. Jeg kan huske dengang, da det hele var ved at blive lagt ned, så sagde Peter overhovedet ikke. Det der var problemet, hvordan får vi samlet tingene ind over året til det her loppemarked. Vi laver nogle indsamlingshold, og det blev gjort. Så tak for det, Peter.
Det er en meget stor fornøjelse for mig at få lov til at udnævne dig til æresmedlem af gymnastikafdelingen og af Skensved Idrætsforening. Rigtig hjertelig tillykke. Og kigger over på formanden, må jeg ikke godt gå ned nu? Det synes jeg ikke, fordi det er rent faktisk fantastisk, at vi har så to dejlige mennesker, som har gjort alt det arbejde for os alle sammen. Så derfor synes jeg, at de skal have endnu en hånd. Fra bestyrelsen bare gerne sige tusind tak for i dag, tusind tak for i år, og vi håber at se rigtig mange af jer igen til næste sæson. Lad ikke sofaen holde på dig, og hold øje med vores hjemmeside, og til jer, som ikke kommer til sommergymnastik, så ses vi forhåbentlig efter sommerferien. Tusind tak for i år, og kom godt hjem.